Hvad så alle sammen? I dag skal I se noget rigtig, rigtig godt, fordi det er nemlig en speciel dag i dag. I dag er det den allerførste dag, da jeg hopper i poolen i 2024, du. Så der er ikke meget at sige, du. Der er ingen sponsor eller noget, fordi at det gider jeg ikke at give jer, fordi det ved vi godt, det kan vi alle sammen ikke lide. Så nu får I mig for 3 dage siden. Værsgo. Sammen. I dag er det blevet den store dag. Det er første gang, vi hopper i poolen i 2024. Er I klar, eller hvad? Så Vi er klar! Ja. Nu gør vi det bare lige, ikke? Det bliver sikkert ordentligt koldt, så nu håber vi på, at det ikke bliver så koldt, som jeg tror, det bliver. Så 3, nu tæller vi ned på 3. 2, 1, nu! Sejt! Sejt, Christian! Hvad så, mand? Skal du lige lave sådan en sejrs... wow! Det er bare koldt. Jeg tror jeg gerne, jeg var op igen. Ej, det er faktisk bare for sjov. Det er faktisk rimelig varmt. Så, men jeg tror, jeg går op igen. Så vi ses. Så kommer der lige et lille fraklip. Nu! Hvad så alle sammen? Det har jeg sagt 3. gang i den her video. Men det jeg gerne vil sige nu, det er tak fordi I gad at se med på den her video. Det har været rigtig, rigtig sjovt, håber jeg. Men det er jer, der bestemmer det. Men inden dag smutter, så husk lige at klikke på subscribe. Den ser nogenlunde sådan der ud, som den der deroppe. Og så husk at like. Den ser nogenlunde sådan der ud deroppe, som den der deroppe. Ja. Og så er der ikke meget mere at sige. Hej hej.